tidligere på RC. Albert Dyrlund, det er egentlig bare playback. Det er sjovt, at det kommer fra dig. Du går fra fuld tid til halv tid. Du tror, at du kan noget for altid. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotto Fristen, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Olle med Bolles nye video, ting som kun drenge forstår. Fedt navn til din seer, forresten Olle har selv prøvet at komme op med et navn. Det skal jo gerne være noget, der minder om YouTuberen. Så det med at rende rundt og kalde sin seer for lort, når det skulle lyde som lort, det er ret nederen. Jeg kan huske, at jeg deltog i My Burger og McDonald's, hvor man skulle lave sin egen burger. Mac Lort. Ja, kan jeg godt sige, mit valg af YouTube-navn måske ikke helt er gennemtænkt. Nu på Plego, de anmeldte burgeren, og de kunne godt lide den. Det er vel godt, tror jeg. Jeg vil gerne lige hurtigt nævne, Olle, at du skal have styr på dit spyt, når du snakker. Husk at slu! Nu skal I pervers drenge ikke misforstå mig derude. Det er ret klamt. Er vi ikke enige alle sammen? Jeg viser lige billedet igen, bare for at være på tværs. Hvor ofte sluger du, Olle? Hver eneste dag. Ja. Okay. Jeg har ikke noget at sige. Olle skal dog have lidt ros. Det bedste ved hans show, det er hans banankostyme. Men det slår ikke mit lyserøde panda-kostyme. I'm so happy. Knap! Måske vi skulle komme i gang og snakke om det, videoen faktisk handler om. En af de ting, som kun drenge forstår, det er, at man gerne vil have sit eget sted at tisse. Jeg hader, når jeg får min eget toilet, og min far han bare står udenfor. Hvorfor gemmer du dig, Seneca? Kom da ud og leg med os andre! Fuck, det er det stemme, hvor svært er. For helvede! Dræb mig, please! En anden ting, det er, at vi altid sletter vores internethistorik. Jeg bruger altid den der med, at det er for at gøre computeren hurtigere! Altså... Snakker du ikke computer, hva'? De køber den aldrig. Drenge er også kendt for at lade deres vasketøj ligge. Altså, det forstår jeg da ikke. Jeg ordner altid mit vasketøj. Prøv at se her. Jeg var ellers så sikker på, at jeg havde ordnet det. Okay, nu bliver det sjovt. Fordi når en dreng leder efter en pige, så skal hun være rette sind, attraktiv og lækker. Altså, det er ikke fordi min kæreste, hun så godt ud, at jeg er sammen med hende. Jeg tror bare, jeg var desperat. Hun er heller ikke rigtig klog, men det er jeg jo egentlig heller ikke, så noget holder os der sammen. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at videoen gav jer godt grin. Husk endelig at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Christian, har du ikke ordnet vasketøjet endnu? Nej, men... Jeg kan simpelthen ikke tage dig seriøst, når du er så lav. Men jeg skal nok få det ordnet for helvede. Når en mand siger, at han ordner det, så skal han... Hvad fanden laver du? Wow! Han laver din syge kælling!